Nå, jeg skal i gang med at lave en tunmus, som jeg faktisk ikke har lavet før til min lille, som lige pludselig kom i tanke om, at hun skulle der til. Og undskyld. Og skulle have en tunmus med. Og også lige skulle ud og købe nyt tøj og sådan nogle ting. Så hun er lige ude og købe tøj, og jeg laver lige en tunmus. Så det prøver vi lige at se. Der er handlet godt ind her. Det vidste jeg jo lige før, så nu prøver vi lige. Nå, jeg er i gang med femte dåse tun her, jeg har tømt. Sådan der. Og så skal der, hvad jeg læser mig til, så skal der 10 gram smør for 2 dåser. Jeg har 5 dåser, så jeg laver 25 gram smør. En halv bøtte camfresh og lidt squat mayo, tror jeg nok. Det laver vi. Jeg har, helt ærligt, så har jeg ikke læst opskriften. Helt vildt godt. Så vi kører bare. Så det er jo min søster, der skal aflevere den. Så. Ja, der er måske også lidt mere end 25 gram her. Det går nok. Jeg tænker også smart. Det er aldrig dårligt med godt. Og så tager vi lige noget camfres. Og der tænker jeg altså lige, at jeg holder lidt igen. Fordi den skal jo gerne. Jeg har sådan et glas her, hvor jeg har blandet salt og peber. Og det er til noget. Der skal jeg da gå for salt. Og så tænker jeg, og det er ikke noget, der står i opskriften, men jeg tror, at det er noget løgpulver, kunne være meget lækkert. Så det prøver vi. Ej, nu håber jeg altså ikke, den bliver for salt. Og måske en lille smule hvidløg også. Så skal det jo bare røre sammen. Nå, jeg har rørt det for rimelig godt sammen. Jeg undskylder altså med en dårlig kamera. Jeg prøver lidt dild i. Det står der faktisk ikke, men det tænker jeg, det er da meget lækkert. At man ikke bare det kun lige ligger deroppe på som pynt, fordi det smager faktisk rigtig godt. Sammen med i selve, ja, oven på tunmussen, det er det, jeg prøver at sige. Nå, så skal det bare i en form. Så har jeg en form. Der hælder jeg det på. Simpelthen. Og jeg tænker, de er sådan 10 piger, og vi sig selv skal med, så vi 11. Men jeg tænker, det er nok. Så vi bare ud. Og presser det lidt, og så. Nå, og som. Vi er lidt presset på tid, så jeg tænker bare, at vi pynter. Altså normalt skal det jo ud af formen og på hovedet, men det tror jeg ikke. Så nu pynter jeg den bare. Og så må hun enten pille den ud af formen, når hun når hen til festen, eller lade den være. Vi får måske have lidt mere. Så. Ja. Så er der tunmus. Jeg har lagt lime og dild ovenpå, som hun kan vælge, når hun skal ud og få dem og pynte med. Eller lad det være sådan.